Luxorvindue. Nej, var det godt, faktisk. Og det er flot. Ja. Ja. Godt 34, 335. Ja, jeg fik ikke noget billede. Gjorde I det? Jeg fik på film. Du fik? Okay, super. Der er ikke mere... Ja. Jeg sagde det jo. Jeg sagde det. Jeg sagde det. Hvad kan man så ind på? Hvad med Jakob, ja? Det her har jeg snødt lidt om lidt, ikke? Ja. Åh, ja, der er en, der spurter, mand. Prøv at se ham, der spurter. Wow.